Her ser du på en tørretumbler i en god kapacitet, som passer til den mellemstore familie på 3-5 personer. Den ligger i en god energiklasse, og så lukker den ganske lidt fugt ud i rummet, den står i. Alt i alt et godt bud på din næste tørretumbler. I venstre side der finder du vandbeholderen, i midten finder du programvælgeren, og til højre finder du display og alle tilvalg. Modellen kan tørre op til 8 kg ad gangen, som er svarende til ca. 24 våde t-shirts. Til langt de fleste familier er den her kapacitet faktisk nok. Den er udstyret med en skånetrumle og medbringer, som passer på dit tøj og sikrer, at det ikke bliver slidt mere end højst nødvendigt under tørringen. Den er også udstyret med en sensorstyret tørring, så den stopper helt automatisk, når tøjet det er tørt. Det sparer til dels på strøm, men det skåner altså også dit tøj, da det ikke skal tørre længere tid end højst nødvendigt. Den ligger i den næstbedste energiklasse A++. Det gør den på grund af den indbyggede varmepumpe, som bruges til at genanvende den opvarmede luft, og på den måde skal maskinen ikke bruge ret meget energi til at genopvarme luften. Så strømforbruget holdes nede på den her måde. Samtidig har den en kondenseringsevne A, som er den bedste i den her klasse. Maskinen slipper kort og godt ganske lidt fugt ud i det rum, den står i, så den er ideel til at have stående i små badeværelser eller mindre bryggers. Derudover har den en selvrensende kondensator, det vil sige, at maskinen selv renser kondensatoren under tørringen, så du altid sikrer en effektiv tørring med samme lave energiforbrug under hele produktets levetid. Tumbleren har et hav af programmer og flere tilvalgsprogrammer. Flere af programmerne er naturligvis ved flere forskellige temperaturer. Udover de traditionelle programmer er der også flere genvejsprogrammer til de typer tøj og tekstiler, som man tørrer oftest. Her kan jeg blandt andet nævne programmer til håndklæder, skjorter eller sportstøj. Som en afsluttende del af alle programmer er der mulighed for at slå antikrøl til op til 2 timer efter tørringen. Så sørger maskinen for, at dit tøj ikke ligger og krøller. Alle programmerne til maskinen står selvfølgelig godt beskrevet i brugsanvisningen. Maskinen overholder standardmålene, men husk lige for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Har du spørgsmål, så er du velkommen til at kontakte os.